Og velkommen til den her Let's Play. Vi vil til at starte mig og så ham der. Og for sent. Og jeg undskylder, at det ikke er fuldt, men vi prøvede det før. Men der gik Så det det er hele faktisk- sort i fullscreen. Så det er faktisk, er det ikke tredje gang vi optager den her episode? Jo. Men vi har bare lavet en recreate af World. Så Nå, og vi skal Vi bare håber, hurtigt i det gang. virker, den her. Hurtigt i gang. jeg starter med det. Og det er så dejligt. Ja, det gør jeg også. Og ja, altså hvem gider at kigge på en kedelig Minecraft start indtil videre, så vi kan jo bare komme hurtigt i gang, og vi snyder ikke ud over TP. Ja. Altså jeg skynder mig bare. Hello crafting. Hello crafting. Jeg var også crafting. Benchmarking. Det kan vi gå bagefter. Hvad godt lavet? Og spille 3 indtil videre. Kul. Her kul har vi faktisk. Og det er alt muligt med, at vi har kode for alt muligt. Men nu gider vi nok ikke bare ikke mere. Og Nej, så nu skal det bare lige hurtigt i gang. den der nede, den er dum. Eller andet fra. Nå. Ja, og så vi faktisk kan se på en måde, hvilken optagerprogram, hvor meget vi har, og hvad vi har type. Nå. Men Ja, og jeg er Jacob. Og jeg er Daniel. Ja, og vi har startet med DJ Daniel Jacob Gaming. Vi gamer for mig nærmest altid på vores gang her. Men det kommer ikke til kun at blive den her Let's Play. Vi kommer også til at lave andre ting. Ja, sådan noget som Take It og alt muligt. Vi kommer også til at spille ind på lidt servers, Men og der har vi nogle gange nogen med, hvis vi lige laver lidt sjovt. Det er faktisk Og hvis I abonnerer til os, så kommer I med på nøjeren holdet. Nej, det er taberholdet og sådan noget. Okay. Det er Så kommer I med på skinkeholdet. jeg Det skal, er bare det bedste. jeg skal lige hugge hernede med sten. Jeg har kun lige hugget kul. Bare 20 kul. Og du lige ud Og og vi må skaffe noget ikke mad? få hvid chokolade. Det er dårligt. Vi må gerne. Vi må også gerne. Kom. Godt. Kom lige ud og skaffe noget mad. Nej, du skal skaffe noget mad. Nej, ja. Så deler jeg ikke min mad med dig, hvis jeg finder det. Okay. Jeg har et æble. Og jeg vil. Et æble. Og skal du lige hurtigt gemme det, fordi jeg har mistet 2. Hva? Jeg har mistet 2 Det i er min nu mad. det, jeg med dig, så Ja. du også. Så deler jeg også med dig, fordi så tager jeg det hele, og så deler jeg. Vi behøver ikke blive heldige. Nej, det er dumt. Det er bare heldigt. Getting an upgrade! Jeg føler mig snydt. Og ja, ved at I subscriber og alt muligt, så bruger vi ikke pengene på os selv på den måde. Vi bruger dem til at forbedre optagerprogram, computeren. Altså han skal op til en ny game computer. Så please hjælp mig. Ja, Ej, lol. doner til os. Vi tager imod donationer. Doner til os. Vi tager imod donationer. Det gør det nogen faktisk ikke, de tager ikke imod donationer. Jeg tager imod Og så donationer. nu FIFA, og jeg kommer til at spille lidt FIFA, men ikke ind på den her. Måske en lille bitte smule FIFA ind på den her, hvor vi kan spille sammen. Og Skate 3. Men Freestyle-spil. altså, hvordan skal vi optage på fjernsyn? Vi har ikke rigtig noget kamera til det. Nej, rolig nu. Giv mig. Rolig nu. Køb den. Lidt. Og så kommer der... Jeg ligger... Hvad, det er måske lidt kedeligt til mig. Skal I høre vores stemmer? Ind i jeres hoveder. Ja. Godt, jeg laver lidt hurtigt mig. Har du hugget træ? Ja, jeg har 20 loks. Og I må sige, hvis det er irriterende, at vi bruger nogle af ordene i engelsk. Fordi... I'm sorry. Savn. I'm sorry. Nej, det er ikke vores stil. I'm sorry. Kattestrukken soundsystem. Let's go. Og nej, det bliver så fint, hvis folk begynder at kommentere på det her i klassen. Nej. Giv mig. Fuldstændig ligegyldigt. Ligegyldigt. Og det bliver Og lad være nu være med at kommentere på den der
Bare helt ned og sætter. Helt dernede. Lige nede under mine... bare med de der ting. Strike. Achievements. Lad os så se. Ja. Det starter med den her taking in. Jeg har vist allerede fået time to strike. Nu skal jeg bare have Monster Hunter, Cow Typer. Jeg går efter Monster Hunter. Time to Jeg farm. vil gerne have Sniper Duel. Sniper Duel, ikke? Ved du hvad du skal der? Ja, det skal En monster, ikke? Ved Ja. mig på min computer. Så kommer det lige præcis til, at man ikke kan se det. Det er 50 blok væk. Du skal stå. Du skal stå 50 blok væk. Og ja, og vi har jo som verden, så jeg ved, hvor der er nogenlunde en masse borg. Vi finder der bare en zombie, og så er det sådan Altså, den her en episode, blok rundt om. før jeg gør, så kunne den ikke blive så langt, men den her kan jo godt. Sådan. Ja. Altså, lige nu, så Jeg kan I kommer se, hvad til- klokken er dernede, og hvilken dato der er og alt muligt. Men jeg er ude ved ham, og jeg bliver helt nyt. Så er det klokken 7. Så skal jeg tage hjem, så vi stopper om en hel tid, og så i morgen så optager vi det. Så det bliver nok sådan cirka, hvis vi kan... Ghost Penny! Næsten hver dag, vi optager. Nej, vent. Hvad er det? Det er Albino! Det er Jeg har ligesom fået den 20 der, vi lavede i engelsk, Albino. Hej, Bino. Undskyld, hvis TP også, men det har vi jo sagt, at det kan vi jo godt gøre. Men det laver jeg lige. Ja. Har Har du mad? Jeg har med. Okay. Og vi skal have flere ovne. Ja, vi Nu skal siger lige, jeg, jeg tror lige, jeg tager en til. Nej, jeg er i gang med at lave en. Okay. Og du har fået Hot Topic. Yay, hot topic. Er det ikke efter, hvornår får jeg den? Hot topic. Ja. Hvor er Hot Topic egentlig? Der er den. Nej, jeg har allerede fået den. Ja. Og jeg skal bare have Smoke and Iron Ingot. Og så skal jeg have Delicious Fish. Se, der er albino nørd. Du siger, at jeg ikke kunne slå, men så skal du selv. Jamen albino, de siger op til lige. Hvem er vi bare bor her? Vi kan godt til at starte med. Altså, jeg er i gang med at udhule et hus her. Men Altså, det bare er lige. en klam. Det er en klam hule, så vi skal ikke blive ved, okay? Nej. Nu spiser jeg et æble. Godt for dig. Godt, det går mega godt. Men var det godt svært at blive lidt på sidste gang? Nej. Det er dig, som vil bygge et eller andet lort. Nu tænker vi lige hurtigt til. Hvad laver du? Ja. Skal vi ikke så lige have tingene her? Sådan er monster ikke, eller creeper for eksempel ikke, hvis I kan boom boom. Okay. Kaboom boom. Kaboom boom. Boom boom. Boom boom. Boom boom. Nå. Har du fået ovnen med? Ja, jeg har taget det hele. Så kan vi også hvile lidt nu. Jeg skal bare lige have lidt. Jeg skal bare lige hurtigt få to. Hvad skal du bruge dem til? Bare slå. Sådan er vi færdige. Så er der igen. Kaboom boom. Kaboom boom. Kaboom boom. Kaboom boom. Jeg sådan er lige til der. Fordi at hvis der ikke er nogen monster, der kommer ind, så skal de heller ikke spawne herinde. Vi er Har du noget andet, vi kan brænde? noget andet, vi kan brænde. Ej, hvor er det Jeg har en klart. enkelt kylling. Laver du? Vi gør. Jeg skal lave det med antisnite. Prøv lige hurtigt 2 gange. Det er det sidste 3, jeg har brugt. Det var en pind og nogle saplings til mig. Jakob. Mad. Jakob. Mad. Ja. Jamen, så er det bare nedad. Jeg skal jo ikke bare starte med at finde noget jern og sådan noget. Jo. Det her gjorde vi jo faktisk Åh, ikke. shit, det her det er noget lort. Hvorfor? Vi kan lægge lige nu. Så nu, hver gang, så tror jeg bare, jeg falder ned i sådan et hul. Fordi man bare kan se sådan noget blåt lige en blåt lige under. Okay. Husk, du skal have noget kul. Ja, blåt kul.
Jeg sproger altså rimelig godt dansk. Jeg sproger rimelig godt dansk. Så lidt af kødet. Lidt af kul. Kom, vi skal smage det. Får du ellers klaustrofobi? Right, men for gør det, så kan jeg lige også sætte en fakler ned efter mig videre. Ja, godt. Og vi er jo som sagt ikke vant til at optage, så vi prøver at stille frem, og jeg er altså vant til at sidde stille og bare overhovedet ikke snakke nærmest. Men det er lidt kedeligt, og så keder jeg mig lidt. Og undskyld, hvis det bliver nogle gange lidt mørkt, jeg skal nok sørge for at sætte fakler. Det er fordi han er så emo møg. Det er hvad du er. Altså i det mindste så optager vi ikke det der med telefonen foran skærmen. Nå ja, det der i det der i YouTube Capture. Altså jeg bruger det, altså man kan jo bruge det til nogle videoer, hvis der nu er et eller andet vildt der sker, så kan man jo lægge det op. Og alt muligt, så det er godt at have. Vlogs eller sådan noget. Ja, vlogs eller sådan noget. Vlogs. Eller alt muligt. Det kan man jo bruge det til. Jeg skal lave det. Nå, jeg har lige brugt en stenhakke. Når du havde en stenhakke, det var stenhakke. Timor. Godt. Du skal lave en ved siden af. Ved du hvad? Jeg får altså klaustrofobi. Må jeg holde for lidt træ? Nej, det gør du ikke. Kom her. Kom her med noget træ. Er det nok? Ja. Abum. Så har jeg nok pinden. Abum. Det kan også være, at der sidder noget op. Og jeg har allerede klar til at vide det jo. Sådan der. Har du fundet noget, jeg har henne? Nej, det er den der lange vej. Jeg holder lige styr på lidt. Hey, kan du lave? Og så vil det med. Altså, hvis I abonnerer, ikke? Så bliver I medlem af det awesome club. Skinkeklubben. Jeg sætter faktisk den ene banke tilbage. Vi er nede ved lag 30'erne. Vi er nede i 30'erne. Tilbage 30'erne gider jeg ikke. Ja, de går ned. Der er ingen computer! Jo, det var det. Ajrun! Der er kun noget under. Ej, hvor vi heldige, så kan du hoppe på det. Nej. Det er bare den der typisk, ligesom en Jeg skulle faktisk op for at hente noget kul, så jeg kunne lave fakler. Og så siger jeg, der er noget kul nedenunder, og så hugger det. Så tænker jeg med jo her. ikke. Jern! Jern, det er rigtig godt i starten. Men jeg plejer bare altid at have lærer af det. Bare shit. Jamen. Og vi skal blokke det hele til, når vi går op igen. Okay. Altså hele det hul. Ja, det er hul. Hvor? Det er ikke sjovt, hvis man står. Så kommer der zombier ned under os. Det er bare ikke sjovt. Vi har faktisk en gang, hvor sådan en, der havde lavet track for mig. Så ja, det var et hul, jeg fejler hvad. Hvad? Jeg skal bare lige mange lidt videre. Bogle, ja, det er sådan, jeg kan lave trappen. Byg med dig. Hold kæft, byg. En med ned. Sådan der. Så. Men nu kommer det ikke til at passe. Jo, det gør. Okay. Så skal jeg Så går du lige op og ikke noget, fordi at jeg har kun. Jeg kan se, når jeg ikke se noget reelt. Lige nu virker det nok ret mørkt for seeren, men jeg kunne altid sagtens se noget lige godt. Vi er nede i 20'erne.
Jeg kan spille det. Nej. Okay. Det kan nok ikke se. Jeg er vant til overhovedet ikke at se fakler nærmest. Okay. Nu skal jeg bare se det. Kulde dig. Hvad laver du? Hugger hul. Husk at dække det titel på kort. Jeg har en masse anticider og granitter. Det synes jeg så, det er noget Jeg fandt dårligt. Men vi har ikke nogen jernbæk, så vi går herned lige bagefter. Jeg går for lidt. Okay. Vent lige med bare lige efterlade en smeltet iron til mig. Hvad skal du have? Det smeltede jernbar. Jeg skal jo tage den op for at få mit achievement. Nå. Jeg kommer bare videre. Ned i lærerne, som man siger. Jeg laver sådan en jernbæk til mig faktisk. Ja, jeg har en ny. Hvis du dør. Nej, hvis du søger, gør så dør. Vi har en 9. Og jeg har altså også 4. Okay, så får vi. Nu hopper jeg ned så igen. Og jeg er nede i en af de bedste diamantlag, lidt 10. Så prøv lige at stå stille der, ikke? Okay. Ja, ligesom nødt til derhen med. Shit! Gravel! Kom. Jeg skal have noget iron. Nej, Det er spyttet på munden. iron. Og det er guldlag. Ja, det er diamantlag. Guld. Faktisk. Altså, vi skal både bruge diamond og golden, fordi golden. Vi skal bruge gold og diamond, fordi at Lav guldæbler. ja, notch up. Det hedder faktisk ikke et notch apple, det er bare et golden apple. Men man kalder det notch apple. Nej. Det er Traders of the World. It's the creator. En af kreaterne. Der er også Marcus Persson. Ja, Marcus Notch Person. Det er Notch. Marcus, det er Notch. Hvad? Ja, han hedder Marcus Notch Person. Seriøst? Shit! Jeg så tror jeg, det er 2 personer. Man kan ikke lave Minecraft alene. Men det gjorde han heller ikke. Det er bare Marcus Notch Person, der er. Hjernen bag. Som man I jo den siger. anden keychain, den jeg ikke er i, der ligger der et stykke jern. Okay. Altså i ovnen. Ja, den der. Ja. Så kan jeg se. Nu håber vi altså, at vi tager sort skærm, ellers flipper jeg fuldstændig. Flipper jeg fuldstændig ud, fordi det er det flere gange, vi prøver at opsætte. Det er jo derfor, vi ikke kunne se de andre videoer og sådan noget. Det er på 2 sekunder eller sådan noget. Hvad Nu mener vil jeg du? bare lige have på det. Jeg fik et achievement. Og nu føler jeg mig snydt, det har jeg ikke fået. Har du ikke fået det? Så er det sikkert fordi, du ikke har fået hot topic. Og det har du da fået. Det har jeg fået. Ja. Og Og det kan være, jeg bare ikke kan se, at jeg har fået det. Det har du. Hardcore hardware. Nu har jeg fået ting til dig. Og nu er det faktisk on a rail. Altså, travel by mountain released 1 kilometer from where you start. Okay. Ja, det her, hvor vi startede. Dum. Hvor meget har du? 1. Jeg har en. Vil du have den? Ja, det vil jeg. Så Nu kan vi har jeg gå ned. næsten fuld iron til. Skal ikke lave iron øvelse. Det skal du altså ikke nu. Det gør du ikke nu. Det var også bare gæs. Det er bare gæs. Det er bare gæs. Må jeg hugge guld? Nej.
Kom du for mig? Nej. Vi hugger 2 af det hver. 2 af det hver. 3 det var. 2 af det hver. Og så ikke. Jeg hugger 3. Ja, 3. Kom så. Okay. Så får du også bare, så får du bare det mit. Jeg vil bare lige hugge. Jeg ligger bag. Og så går jeg op og sætter det i ovnen. Så du kan ned. Hey, kig lige her. Kig lige her. Niks. Jo, kom med. Så er der flere. Fuck, oh, yes. Så tager jeg lige det der redstone der. Undskyld. Nej. Please diamonds. Jeg vil lege bare igen i morgen. I weekenden. For eksempel vi kan sove sammen. Og ja. Så skal vi jo lave det night party i Minecraft. Så kommer vi til at have 3. episode eller 4. episode. Og den kommer til at være 2 timer. Det er jo. Altså kalder vi den, så kalder vi den for 5., 6. og 7. episode. Det kan I også godt lave. Og vand. Og vand. Okay, så er der måske lige fra. Men pas på. Hvad? Var det ikke diamond? Nej. Redstone. Bare ned til dig. Iron. Var det ikke diamond op i? Nej, det var iron. Jamen. Hvor er det, venter vi lige med? Hvor står du dog diamond, hvis det var? Altså, der er redstone der. Hvor har vi det der? Ja. Er du fra stormen ud til mig? Har du lavet nøg til nu? Nej. Godt, fordi der er jo 3. Ikke? Vi kan lave en spand, og så er der noget vand derovre. Der kommer jeg til også. venstre. Til venstre, så er der vand. Ja, ja. Nå, det ligner helt vildt meget diamond. Ja, på en anden skærm, ikke? Det ligner ikke meget diamond, når jeg kigger. Det var også derfor, jeg sagde det. Ja. Diamond! Ja, det ligner helt vildt meget. Er det ikke godt? Jeg har taget kort episoder. Her i starten, så laver vi en kort episode på lidt over en halv time. Noget over en halv time. Det er faktisk en okay episode. Det er ikke lang, det er ikke... Jeg var så tæt på det der. Så du lige hvor tæt på jeg var lige inde i hullet. Se dine billeder. Prøv at slå til ned. Tryk et like mig lige. Tror jeg snart tryk et like mig lige. Hey, har du glemt spændende med? Ja, jeg fandt jern. Jeg går bare en ind. Ja, jeg fandt jern. Nej, han der mistede. Ved du hvad? Bare ikke. Vi kører en af de her. Okay. Det var derfor, det var fordi, jeg ikke det var meget det der redstone på min skærm ligner diamond. Ja, det ligner faktisk diamond. Jeg må da bare videre. Yes. Nej, fandt kul. Okay. Og det får man også. Jeg fik det, men det var lige ved brændt. Så lader vi lige på.
8. Det er faktisk et rigtig godt diamantlag også. Der er mange diamantlag. Ja, jeg får 16 minutter efter, så kan vi finde diamanter. Jeg kan høre en zombie. Den går det til på os. Overrødet kommer. Og en creeper. Det er dejligt ved Whetstone. Whetstone. Ordineret. Hey, hvor er det? Jeg skal bruge nogle bakke. Men hvorfor du kommer det her videre? Ikke noget, det vil. Det vil du gøre. Det vil du sikkert gøre. Det er mig. Mit job er en diamond. Også Jeg fandt lapis. jeg har det. Ja, min pickaxe er stået nu. Ja. Ja. Oh my. Men jeg har også fundet 21 jern. Ja, det er meget dejligt. Okay, folkens. Jeg tror bare, vi skal til at sige Jo, jeg vil lige have baby for den her episode. Jeg laver lige hurtigt et lille kammer hernede, tror jeg. Jeg Så tror, det kan har gå under du seng? Eller nok til at lave seng? Ja. Eller jeg mangler bare træet. Går vi op i sengen? Og det har jeg nemlig. Går vi op, så starter vi hver dag på sengen. Punkt 2. Og det lyder ikke specielt til. Jeg har lavet en lille trappe der. Det er jo. Vi mister godt nok noget mad på det her, men man kan bare sprinte og løbe herinde og hoppe mega mange gange, så kommer man ikke hurtigt fra. Mister godt nok også noget mad af det. En del mad af det, men man plejer. Hvorfor er det altid min, der begynder med at løbe, og så stopper den igen? Måske fordi du rammer væggen. Mig for kylling! Kylling! Vil du gerne have kylling? Ja. Okay. Drop it down. Vil du kylling? Skynd dig efter den! Men jeg skal bare op med 5 stykker træ. Planker. 2. Jeg mangler 3. Jeg har kun 4. Det er okay. Og bare rolig for den. Det er bare et midlertidigt hus. Ja, det er det ikke vores endelige hus. Vi skal nok flytte. Det lyder bare nede. Hey, vi skal lige lave en kiste. Jeg vil gerne lide. Jeg kan ikke lige. Jeg skal bruge en blok for at lave en kryds. Nå, så det kan vi bare lige sådan her. You can only sleep at night. Ikke nat. Hvor mange dage har vi været dernede? Vi har kun været dernede i 1 dag. Det er kun en dag. Shit. Så der er folk. Jeg kommer lige til at gå ud. Nå. Men Vores junk food. Og Dane. Og det er nat. Kom så. Men Vi ser bare vej, mens vi sover. Og